Hej og velkommen. I dag der vil mig og Adde gerne lave en analyse af sang til Siri, som er skrevet af Tobias Rahim. Og den her sang den udkom i 2020, og den består af i alt 18 strofer. Nu vil jeg gerne bevæge mig lidt videre til mine analytiske pointer. I det her digt, så sker der generelt en meget stor kritik af teknologien, men også af de her store virksomheder som Google og Apple. Altså Tobias han siger det her med, at vi er blevet så afhængige af vores smartphones og de her apps, at vi nærmest glemmer, hvilke nogle og hvor mange konsekvenser, der følger med herover. Og et eksempel på det er her i strofe 6, vers linje 2, hvor der står, har en snitch fra Apple i min egen lomme. Her der omtaler Tobias sin egen telefon som en snitch, og der sker en personifikation. Og så understreger sangen bare, hvordan vi mister kontrol over vores eget liv gennem den her afhængighed, vi har af vores telefoner og de her apps og sociale medier osv. Og fordi de fylder jo rigtig meget i vores liv. De fylder så meget i vores hverdag, at vi nærmest glemmer at overveje, hvad det egentlig betyder for vores frihed. Og det kan vi se her på side 2, strofe 2, hvor der står, for det blev kaldt en telefon, men den kunne noget helt andet. Her der bliver der sat fokus på, hvordan det oprindeligt bare var en meget simpel telefon, man bare brugte til at ringe rundt med, som nu har udviklet sig til et meget mere avanceret værktøj, der styrer og påvirker vores liv på måder, vi nærmest ikke rigtig har kontrol over mere. Fordi vores telefoner, de gør og de kan meget mere end bare at ringe nu. De sælger og de sender vores data, de kan spore os, og de påvirker generelt bare vores daglige beslutninger. Så det er det her med, hvor stor en magt den har fået over os, som er den problemstilling, Tobias han prøver at kaste lys over. Og udover det, så bliver teknologien også kritiseret for at handle sådan diskriminerende over for nogle bestemte grupper, over for nogle minoritetsgrupper. Altså sangen, der er steder, hvor der for eksempel står det her med, hvorfor der ikke emoji med kurdisk flag, I har serverflag, hvad holder jeg tilbage? Altså her, der peger på, hvordan bestemte symboler, som for eksempel et kurdisk flag, det ikke bliver anerkendt, hvorimod andre irrelevante symboler, problematiske symboler, som et serverflag, det bliver anerkendt. Og det viser den her skjulte diskrimination, der er her. Og et andet eksempel, det er også heroppe på strofe 2, hvor der står, hvorfor Palæstina ikke på Google Maps. Og her igen, så bliver der fremhævet det her med, hvordan der er nogle bestemte grupper, der bliver udledt fra den digitale verden. Og også bare, hvor stor en indflydelse politik det rent faktisk har i de sociale medier og i den digitale verden, end vi lige går rundt og tror. Og så sidst men ikke mindst, så kommer det også til udtryk, hvordan teknologien det har skabt en anden form for illusion af forbindelse, men hvor det i virkeligheden bare er det modsatte, der sker. Altså i virkeligheden, så kommer vi jo bare længere og længere væk fra hinanden. Vi mennesker, vi opfatter det jo som om, at vi kommer tættere på hinanden gennem de her sociale medier, fordi vi lige kan sende en snap og lige ringe til hinanden og sende en besked og kommunikere. Men i virkeligheden, så mister vi jo bare den her menneskelige forbindelse. Og det kan vi se, at Tobias han også har inddraget her. Det kan vi sige side 2, strofe 2, hvor der står, med notifikation blev han bildt det på ærmet. Her der refererer han til, hvordan vi ligesom bliver manipuleret af de her notifikationer, der får os til at tro, at vi er meget sådan, engageret i at snakke med hinanden osv., men hvor det i virkeligheden bare gør det modsatte. Nu vil jeg gerne komme ind på, hvordan Tobias Rahim inddrager politisk og social uretfærdighed i sin sang. Det gør han blandt andet på strofe 2, vers 2-4, hvor der står, hvorfor Palæstina ikke på Google Maps, hvorfor tror I Grønland er et habitat. Udover det kan vi også se på strofe 3, Land of the Free og 2 millioner i fængsel, brugende babymamas venter på deres mænd i længsel. Her sætter han fokus på afroamerikaners forhold i USA, og der bliver også brugt ironi her, da han ikke mener, at USA er Land of the Free. Udover det, så på strofe 4, tager til Mellemøsten med bomber i begge hænder og siger det mig, der terroristen er mellemlander. Her så inddrager han politisk og social uretfærdighed, da han mener, at han ikke er terrorist, men teknologien har fået så meget magt, at den kan få os til at tænke, at Tobias Rahim er terrorist. Udover det, så på strofe 8 siger han, censurerer bryster på kvinder, som om det ikke der hele livet begynder.
Her udtrykker han igen sin holdning omkring censurering af bryst på kvinder, og han mener, at det er naturligt, men teknologien censurerer noget, der er naturligt, noget hvor livet begynder. På strofe 12 siger han, og vi er blevet sat i en situation, hvor vi ikke har valget. Bange for en arabisk invasion, hvor politik er sandheden. Her får en politik og teknologi til at hænge sammen, hvor han fortæller, at vi ikke havde et valg, da vi skulle forme vores holdninger, vores politiske holdninger, fordi at det var teknologien, det var det her system, der formede vores politiske holdninger. Vi har valgt at perspektivere til på Memphis Station, skrevet i 1906 af Johannes Jensen. Vi kan se, at i begge tekster er stemningen meget frustrerende. I Sang til Siri er teksten præget af vrede og oprør, og Tobias Rahim er frustreret over teknologien og politiske magter, som vi blandt andet kan se i linjen for Google, fuck Trump. Og i på Memphis Station er stemningen også trist og frustrerende. Det kan vi blandt andet se på strofe 4, vers 1, hvor der bliver sagt, og nu dages det, lyset siver glædeløst ind over dette våde fængsel. De begge to føler sig fanget af teknologien, og der bliver brugt ordet fængsel, så fortælleren på Memphis Station føler sig fanget, og på samme måde føler Tobias Rahim sig overvåget af Siri og teknologien. En anden lighed er på strofe 5 i Sang til Siri, hvor der står, jeg er træt af at lægge alle mine penge i en dårlig butik. På samme måde kan vi også se på Memphis Station på strofe 5, vers 3-4, og hvorfor bliver jeg ved med at betale mit kontingent til dette plabariske knejpkur af en tilværelse. Så de begge to trætte af at betale til teknologien. Forskel, der er mellem de her to digte, og det er blandt andet det her med, hvem det er, der bliver kritiseret. Fordi i Sang til Siri, så er det de her større magtsystemer, som USA og Google, som også var noget, der Ada hun kom ind på, der bliver kritiseret. Hvorimod på Memphis Station, så er det de større kræfter som regn, toget, livets tilstand og sådan ting, som mennesket ikke rigtig kan undslippe. Og så i begge digte, så bliver der anvendt meget sådan stærke negative billeder til at beskrive den her frustrerende stemning. Tobias han anvendt rigtig mange skældsord, så er han meget mere direkte i sit sprog, hvorimod at på Memphis Station, der er det meget mere sådan poetisk og indirekte, at budskabet det ligesom kommer ud.